Det var her, velkommen tilbage på kanalen, og velkommen tilbage til en old school legend. Det siger, fordi han er den gammel, det JK, vi har med. Mm. Så ja, velkommen tilbage på kanalen, JK. Tak, vi skal tak. I dag lave, når vi snakker om old school, legend, så laver vi en old school video idea, som er en god gammeldags omgang draft. Bingo. Meget simpelt, JK og jeg, vi bygger hver især et draft, og på det draft, så er der nogle forskellige ting, vi skal sørge for at få opfyldt. Der er 9 ting i alt, og dem får I her. 1 Road to the Knockout spiller. 1 Trailblazer. Vi skal have 1 spiller, der er minimum 35 plus, altså alder. 3 forskellige playstyle plus. Okay, den er god. Vi skal have et icon. Simpelt. Vi skal have minimum 2 spillere, som er skiftet i løbet af sommertransfervinduet. En spiller fra USA. En spiller med minimum 92 i pace. Og sidst men ikke mindst, så skal vi have en spiller, som har tilsammen 9 stjerner i weak foot og skill moves. Så enten 5 stjerner skill moves og 4 stjerner weak foot, eller 5 stjerner weak foot, 4 stjerner skill moves. Okay, okay. Den er god. Jeg kan lide det. Så der er ikke så meget at sige. Lad os bare komme i gang. Så mit damer og herrer, vi står herinde. Vi står inde på draft. Gør du også det, JK? To sig. Okay, så det er ikke... Nu står jeg. Jeg står okay, herinde. Comedy. Jeg står okay, nice. Er du klar? 3, 2, 1. Let's go. Come on. Skal jeg sætte mig ned igen? Du står... Okay. Hvad kan du sige, sku? Ja, det må du gerne. Du må også gerne bare sidde ned. Okay. Jeg blev forvirret, da du sagde det med at stå og sådan noget. Okay. Det kan jeg godt sige. Okay. Det er meget unclear instructions. Jeg tænker taktisk her, og jeg tror ikke, du forstår, hvad jeg mener, men jeg tænker taktisk her. Jeg forstår intet af, hvad du mener. 4-3-3, okay? Ja, det er også den, jeg er gået med. Okay. Men du er enig om, at den spiller kun må krydse en af? Og det er rigtigt. Det er en vigtig detalje, ja. Så hvis du for eksempel får... Usman Dembélé. Ja. Der har et playstyle plus, præcis. Men også 92 plus base. Ja, lige præcis. Så skal du... Han er fucking sommertransfer. Men for fuck's sake. Han er faktisk virkelig... Han har over 9, det der weak foot. Jeg skulle sige, han er ikke 9 også i stjerne. Wow. Ja, nu skal så det er grunden til, at man kun må have én spiller per... så er du pludselig en bare ved ham næsten. Okay, nu skal jeg tænke, hvad jeg vil bruge ham til. Well, når du fik ham? Ja, det var derfor. shit, okay. Yeah. Altså, jeg startede ud med Julian Brander, så det er lige en trailblazer, der er done. Det er altså, det er shit, okay. Jeg fyrer Usman Dembélé ind som... Er det plus der plus? Nej, jeg går bare med det der 9 i weak foot og skills. Altså, han er 10, så det burde jeg faktisk få bonuspoint for. Okay. Nå, men det var taktisk klogt, 4-3. Du ved, hurtige kanter, Kraus. Præcis. Hurtige kanter, som for eksempel, I don't know, Doku. Okay. Som også er sommertræn, men dem føler der også mange af. Ja, yeah, true. Så mit problem er her, men jeg har en lidt... hvorfor kan jeg ikke regne? Hvorfor kan jeg ikke regne? Ham her... Jeg tager Doku, by the way, til Payson, til Editon. Jeg gør dig en tjeneste. Nice. Så tager jeg ham her, Stuani. Han er min 35 plus-årige spiller. Okay, det kigger jeg slet ikke på. Det burde jeg nok også. Ja, yeah, true. What? Give mig. Nej! Hvad er det her for et pick? Bro, jeg har et pick nu, hvor jeg kan vælge for eksempel Usman Dembélé, men jeg kan også vælge Jorginho icon. Jeg fik Cecilia, som er 5-5 også, men det er jo lige meget, for jeg har taget Dembélé, som havde Playstyle Plus, og jeg har ikke set en Playstyle Plus siden. Nice, JK. Og det skal også lige siges, at de her Playstyle Plus'es er jo, det er 3 andre spillere, som ikke tæller for noget af det andet. Hmm. Skal du også lige huske på. Hvor gammel skal man være for 35? Ja, det var det, jeg sad og regnede på lige før. Man skal være fra 88. Bro. Og så skal det være, datoen skal have kommet i år, kan man sige. Så hvis han er fra november, så er han faktisk ikke 35 endnu. Cecilia fandt jeg det. Oh well. Sheesh. Okay, hvad får vi her? Er det en nørdsmatch, jeg bruger sådan noget af det her? Det ved jeg ikke engang, om det er. Så eventer, mine damer og herrer. Så er der trailblazer. Kom nu. Nice. Shit, jeg ved ikke, om jeg har misset en transfer. Det har jeg helt sikkert gjort. Altså, jeg får bare alle med sådan 9 plus i det fisk der. Nu får jeg også Eriksen. Det er sygt nok egentlig. Nej, men det er jo det. Det er jo for sent nu, kan man sige. Det er selvfølgelig rigtigt. Jeg tager en Luis Diaz til min Road to the Knockout. Så tager jeg som min ene sommertransfer, Jordan Henderson. Manden, der kun tænker på familien og på moralsk og det hele. Jeg respekter ham så meget. Det er meget sønt for ham. Han burde faktisk tælle som icon, vil jeg sige. Shut up.
Okay. Og min anden sommertransfer bliver Granit Xhaka. Så har jeg den krydset af. Jeg aner ikke, om det her det er nogen sommertransfer. Fuck sake. Jeg aner ikke, hvem fanden der er transfer her. Okay. Så har vi Alfonso med det ene playstyle plus. Så skal jeg have det, skal jeg have lidt flere der. Hold da op. Men er det? Hun er skræmt. Oh my god. Hvad skal jeg tage her? Jeg tager Jordi Alba som en sommertransfer, tror jeg. Min ene, den ene er min sommertransfer. Jeg er lige glad, at man også skulle have USA. Det er slet ikke kigget efter. Hey, yo. Hvad? Altså, jeg vidste slet ikke, man kunne få så gode spillere. Maldini? Oh, wow. Hvis vi tager det. Okay, that's crazy. Ja, igen, lever også op til alder og playstyle, men vi går selvfølgelig med Icon, så. Det giver mening. Kim In-jae, han har skiftet i sommer, Kim In-jae. Ham tager vi. Okay. Det er mine to sommertransfers. Let's go. Da-da-da. Jeg snupper Cancelo, så har jeg mit andet playstyle. Garno. Kom med. 35 plus, der må Kaelan Navas ligge. 86. Åh, det skal han. Kom nu, tjekke Kaelan Navas. That's my guy, that's my guy. Oh my god, hvad mangler jeg? Hvad fanden mangler jeg? Jeg mangler mange ting, fuck. Det er svært, hvis du er USA, der skal koste mig, ikke også? Det kan jeg virkelig ikke magt. Ej, men altså, jeg har da ikke fået det endnu, så bare roligt. Jamen det værste, jeg tror, jeg har fået det, bare ikke taget det. Ej, det, okay, det er så også stramt. Ja. Oj, hvad er det? Er det PlayStation Plus, det der? Oh my god, det er det. Tiki Taka til en non-rare. Nå, det er jo aldrig tækket. Nå, så har jeg det. Hvad? Er der non-rare? Ved du, hvis jeg ved? Ja, Guerrero fra Bayern. Nej, hvor sygt. Sådan er Tiki Taka PlayStation. Nå, men så har jeg tre forskellige der. Og to af dem er venstre bak til Bayern. Lille fun fact. Ja, jeg er nødt til at genstarte mit spil, det går i hak. Fedt, Kraus. Skal jeg vente på dig? Jeg har bænk og reserven med. Eller... Ja, men jeg er lige præcis nødt til bænken, så det må du faktisk meget. Okay, fint, så venter jeg. Så tager jeg lige. Okay, hvad mangler du so far, Jake? Jeg mangler amerikaner og road to knockout. Ja. Road to knockout? Jeg ved ikke, om er de draft? Jeg synes bare ikke, man til dem. Hvad? Har jeg kigget på noget forkert? Jeg sværger, jeg har ikke fået andet end road to knockout. Altså, de blå kort der? Ja. Virkelig? Ja, men også, altså, du kan også få Europa League jo. Altså, jeg har jo fået Luis Diaz, for eksempel. Oh my god, det er slet ikke tænkt. Ja, det er rigtigt. Jeg fik sgu da Conference League, Dodo. Oh my days. Oh my god. Oh, okay. Yeah. Nice. Nå, jeg er tilbage igen. Jeg er klar. Jeg skal sige, at jeg har taget tre spil op bænken, så jeg skal nok gøre det lidt langsomt tempo. Men nu er jeg nysgerrig. Okay. Tæller det, hvis de har spillet i MLS? Nej. Så det er okay, desværre begge game. Men jeg tager der alligevel. Sygt, man kan fare Icons. Ja, sygt nok, ja. Og vi tager en Frimpong. Det er 92 pace. Let's go. Det er ikke så godt, det her. Hvad det her? Okay. Amerikaner, kom nu! Oh my god, det mener du ikke. En lille chick keeper. Jamen, wow. Du er en keeper. Wow. Alicia Nahe her. Ja, det ved jeg ikke. Det står helt sikkert forkert. Okay. Så har jeg krydset alt af, undtagen Road to Knockout. Det er jo så sygt. Det var sådan en af de første, jeg fik. Okay, jeg mangler... jeg tager Bruno Fernandes. Han er min ene med PlayStation Plus. Kom nu. Jeg har stadig mange spillere tilbage. Kom nu. Det er godt. Okay, jeg har tre tilbage, men jeg venter på dig, så vi lige kan tage den sammen. Ingen PlayStation Plus. Okay, fair. Jeg har bare ingen fra USA, altså hvad foregår der her? Men jeg havde en... Jeg glemte at tjekke, om en af dem havde... Oh my god, jeg glemte sikkert, at en af dem havde 9 stjerner til sammen. Har du stadig ikke fået den? Den har jeg fået så mange gange. Jeg har fået den så mange gange, men du ved, så fik jeg fx den billede netop, og så tager jeg ham som... Jeg vil ikke sige, at jeg har okay, i stedet okay. For. Ej, hvad? Okay, jeg kunne ikke sidde og tjekke det her for alle. Hvad? Vi tager det! Come on! Det viser bare, at man er nødt til at tjekke det, fordi hvis jeg ikke havde tjekket, om hende her Bonancea fra Juventus havde... 4-star og 5-star, oh my days, så har jeg jo aldrig nogensinde taget hende, var det vigtigt? What a game, okay. What a game. Og vi tager en... Nej, jeg tænkte lige Messi i MLS, men han er jo ikke amerikaner for satan. Men vi tager ham alligevel, så har jeg to altså, med PlayStyle Plus. Okay. Altså, har du 35 plus alder? Ja, okay. Ja. Jeg kan bare prøve at hjælpe dig ellers, altså. Ja, mange tak. Det er svært at tjekke, men I got it. Okay. Jeg er også nede på tre spillere tilbage nu. Okay. Jeg mangler en for USA, og jeg mangler en PlayStyle Plus. Virkelig? Er det det? Ja. Okay, selvfølgelig også. Du, altså, så står du også godt. Jeg står okay, men den der USA, altså, du mangler jo bare en Road to Knockout. Men jeg har set en Road to Knockout, og jeg har, altså, amerikanere, der er jo så mange kvinder. Well, yeah, det er true. Det er også derfor, jeg har sådan tænkt, den bliver nem. Ja, det tror jeg bare sådan på, fordi jeg tænker så mange. Ja. Nå, jeg er klar. Jeg tager den næste. Ja, men jeg har taget min tredje sidste. Der var ikke noget godt. Endnu en MLS-spiller, men som jeg ikke rigtig kan bruge til. Jeg fik heller ikke noget, desværre. Næst sidste spiller. Kom nu, please.
Oh my god, oh my god. Oh fuck, hvad gør jeg her? Oh. Jeg har fået Megan Rapinoe, ikke? Ja, hun tæller ikke for noget som helst. Hun er en kæmpe taber. Okay. Goddammit. Men det værste er, jeg har også valget mellem en med en PlayStation Plus, så jeg kan også krydse den af. Ja, den er tricky. Åh, fuck. Men jeg går med Rapinoe, fordi jeg har trods alt set flere PlayStation Plus'es end USA. Okay, så vi er nede på, at du mangler en PlayStation Plus, og jeg mangler en Road to Knockout. Ja. Ja. Okay, godt. Okay, sidste. Kom, you ready? Forkæl mig. Let's go. Please. Please. Surely. Surely. Ja, yeah, den er der, Jake. Nej, det mener du ikke. Den fucking er der. Hvor er det vigtigt. Kubo, mine damer her, i Trailblazer. Hvor er det som klart? Har Playstyle Plus. Er det den der magnetisk der? Eller ja, førstgangsberøring, ja. Okay. Oh, det er en nasty comeback. Ja, det fatter jeg ikke. Altså, også alle mine spillere var bare trash til sidst, jo. Det var også mærkeligt, fordi du startede så godt ud. Du manglede legit den der ene i så lang tid, føler jeg. Ja, det... Og jeg... Hvis jeg svæver... Mine to sidste clutcher legit op for mig. Mine to sidste spillere får de to, jeg mangler. Skal vi lige hurtigt... Det er jo også sygt. Altså, det er jo rigged. Well, yeah, I'll take it. Well, game is the game, som nogen jo kunne fristes til at sige. Vi tager det op. Det er så vigtigt. Og for jer, der ikke... har set nok af os endnu, så har vi også lavet collab over på JK's kanal, så... Kraus, vi skal spille draften nu. Dig med mig. Shut up. Det er Jordan, Kraus. Fortsæt. Ja. Som jeg vil sige, hop ind på JK's kanal, hvis I ikke har set nok af os. Så hvis du vil se mere gameplay, mere battle mellem os, så har vi også lavet en pack battle over på JK's kanal, som blev meget, meget interessant og med en vild afslutning. Så hop ind og tjek den ud. Og alle kan sige en kæmpe fornøjelse med damer her. Kunne tænke at se mere JK på kanalen, så smid selvfølgelig et like. Og alle kan sige en tak, hvis vi er alle sammen. Kæmpe fornøjelse. Peace out.